Hej, jeg hedder Isa Jalcin, og i dag skal vi snakke om FN's første mål, hvilket er afskaffelsen af fattigdom. Målet handler om afskaffelsen af ekstrem fattigdom, at mindske den relative fattigdom og sikre alle adgang til basale ressourcer. Afskaffelsen af alle former for fattigdom er en af de største udfordringer for menneskeheden. Siden 1990 har der været 1,9 milliarder ekstrem fattigdom, indtil 2015, hvor tallet er blevet halveret til 736 milliarder. Derfor kæmper FN alt for at opfylde det basale menneskebehov for at formindske fattigdom. I dag mangler mange adgang til rent vand og mad. Og lande som Kina og Indien, som har en hurtig økonomisk vækst, har løftet millioner af mennesker ud af fattigdom. Men lande som Sydasien og Afrika, hvor 80% lever i ekstrem fattigdom, og det kan være fordi, der har været trusler mod klimaforandringer, konflikter og fødevareusikkerhed, som øger risikoen for fattigdom. FN har derfor sluttet sig til at afskaffe alle former for fattigdom inden 2030, og det indeholder, at man øger adgang til basale ressourcer, tjenesteydelser og støtte til samfund, der er ramt af konflikter og katastrofer. Afskaffelsen af fattigdom er en af FN's 17 verdensmål. Derfor har FN sat 7 delemne for at kunne afskaffe alle former for fattigdom inden 2030. Nu skal vi snakke om de 7 delemner, FN har målsat for at kunne afskaffe alle former for fattigdom. Den første delemne. Inden 2030 skal ekstrem fattigdom være udryddet for alle mennesker overalt i verden. I hvert fald til mennesker, som lever med mindre end $1,9 om dagen, hvilket svares til ca. 13 kroner. Det andet delemne. Inden 2030 skal andelen af mænd, kvinder og børn i alle aldre, som lever i fattigdom, skal halveres. Det vil sige for eksempel, at hvis der var 2 milliarder af både mænd, kvinder og børn, som lever i fattigdom, så skal det halveres til 1 milliard. Den tredje delemne. Inden 2030 skal der gennemføres nationalt tilpassede socialsikringssystemer for alle, inklusive grænser. Den fjerde delemne. Inden 2030 skal der sikres, at alle mænd og kvinder, som lever i fattigdom, har lige ret til de økonomiske ressourcer, adgang til basale ressourcer, ejerskab og kontrol over land og andre former for ejendom. Den femte delemne. Inden 2030 skal modstandsdygtigheden opbygges hos de fattige og hos mennesker, der lever i dårlige situationer og andre økonomiske, sociale og miljømæssige katastrofer, som skal reduceres. Den sjette delemne. Inden 2030 skal der sikres en mobilisering af ressourcer fra f.eks. udviklingssamarbejde. Den syvende og sidste delemne. Inden 2030 skal der skabes gode politiske rammer på nationalt, regionalt og internationalt plan, som er baseret på udviklingsstrategier, som sætter fokus på de fattige og ligestilling. Det her er hvad FN's 7 delemner handler om for afskaffelsen af alle former for fattigdom. I dag har FN ikke opfyldt alle 7 delemner, men de har stadigvæk 6 år til at udføre deres mål. Tak for at I så med. Håber I har lært noget. Hvis I vil lære mere om afskaffelsen af fattigdom, så skal I bare gå ind på FN's verdensmål hjemmeside. Til sidst vil jeg takke for instrumentholdet for at lave baggrundseffekterne, og til sidst vil jeg takke mig selv for at komme op med dette podcast. Hej.